en faktisk, hvem der går hen og vinder nu jo. Det skal vi nemlig. Det er spændende. Idékonkurrencen? Ja. Vinder? Ja, tak. Teamet de løser en tidsaktuel og kritisk problemstilling i det danske sundhedsvæsen. De har haft en stærk analytisk tilgang og kommer 360 grader rundt. Ideen har desuden potentiale til at blive udbredt til andre felter. Vinderen er Earbody fra KEA! Og der er også en lille diplom. Og der er også en lille statue der også. Jamen, I skal have det hele med. Værsgo. Hvem vil du fortælle mig kort, hvad det er for en genial idé, I har fået? Jamen, Earbody er en ørestreg til sundhedspersonale, der kan bruge til at dokumentere en vækst udfald og sådan. Simpelthen så enkelt og så Ja, ja. Det er godt,